Er du for en dansk produktionsvirksomhed, og har du ansvaret for IT og OT-sikkerhed, så har jeg en god nyhed til dig. For udover det lykkes også i Motus at invitere Sebastian Smerl, lederen af en af verdens største Security Operations Centers, op fra Frankfurt, for at fortælle om, hvordan man opbygger en sikkerhedsafdeling, er det også lykkes os at invitere Thomas Nielsen. Han har næsten 20 års erfaring og er sikkerhedsansvarlig hos den danske produktionsvirksomhed Brødrene Hartmann. Han vil gerne fortælle om, hvordan han arbejder med IT og OT-sikkerhed. Han vil gerne fortælle noget om, hvordan man kan kravstille sikkerhedsløsninger, og hvordan man udvælger mellem de forskellige leverandører. Det hele foregår den 13. marts, enten i Vejle eller i Tostrup, her bag mig på trappen. Der er kun begrænsede pladser, så gå ind på vores link og tilmeld dig hurtigst muligt. Jeg håber, vi ses.